I Givskud Zoo er både de tobenede og firebenede glade, når der sker en familieforøgelse i bestanden. Men nogle gange er man en lille smule mere stolt end andre gange, når det lykkes. Hos den afrikanske skestork for eksempel. Her har været lidt opstartsvanskeligheder, hvad angår at få gang i produktionen af næste generation. Det kan skestorkenes dyrepasser Tina Frisk fortælle om. Tina, vi har haft lidt startvanskeligheder, når det drejer sig om vores skestorke med hensyn til æglægning. Ja, det har vi. I starten, da vi fik dem, der havde vi simpelthen problemer med, at skestorken, som dem vi har her, lever i Afrika. Og i Afrika yngler de i december måned, fordi der er det højsommer i Afrika. Og der har de simpelthen sådan et indre ur, som siger dem, at det skal de også gøre her. Og vi har desværre vinter i december, så vi har simpelthen haft problemer med, at de byggede rede, men ungerne kunne simpelthen ikke klare kulden. Men succeshistorien er så, at de faktisk har tilpasset sig vores natur og er nu begyndt at yngle om sommeren. Så det fungerer faktisk rigtig fint nu. Hvor mange unger har vi så? Jamen i øjeblikket har vi en 3-4 stykker. De ligger højt op i træerne, så vi har lidt svært ved at se dem. Men når det bliver lidt koldere, så kommer de mere ind, og så kan vi fange dem ind, og så kigger vi derpå, hvor mange vi har, og hvad det er for nogle størrelser. Så de har simpelthen vendt sig til den danske årstid? Det har de, ja. Og det fungerer rigtig fint nu. Ja.